Denne video er den første af 2 relateret til anvendelse af bankintegration i Admind og omhandler oprettelse af din profil, som det hedder her. Funktionen, du skal i gang med at anvende, vil, baseret på egen erfaring, halvere anvendt tid til bogføring. En rigtig stor gevinst. Så lad os se og komme i gang. Du skal starte med at oprette din profil, hvilket du gør ved at åbne din browser og taste bankintegration.dk/admind/opret. Når du har gjort det, bliver den her side vist, hvor du bliver bedt om at have 3 ting klar, nemlig den e-mail, du ønsker at bruge som fremtidig brugernavn, dit CVR-nummer til firmaet og det kontonummer, du ønsker at oprette for betalinger. Når disse 3 ting er klar, trykker du på næste, hvor du taster din e-mailadresse og dit navn. Herefter går du videre med næste, hvor du indtaster firmaets CVR-nummer. Efterfølgende trykker du på knappen Find firma, som åbner op for de informationer, der er relateret til det pågældende CVR-nummer. Herefter går du videre med næste, hvor du starter med at indtaste registreringsnummeret for din bankkonto og herefter dit kontonummer. Trykker på næste, som åbner for den informationsside, som den pågældende bank har lagt ud. Den informationsside vil være forskellig fra bank til bank, eller fra banksystem til banksystem. Hvis vi går tilbage og taster et andet registreringsnummer, som i det her tilfælde relaterer sig til nykredit, vil du se en lidt anderledes information. Og endelig kan jeg vise et eksempel på, hvordan en Danske Bank aftale vil se ud. Vi går tilbage til udgangspunktet. Trykker Enter. Og det væsentligste, eller det budskab, der kan siges her, det er, læs tingene igennem og forhold dig til den. Du går videre med næste, hvor du taster en adgangskode, så du får adgang til din fremtidige administration. Du kan gøre næsten som du vil, bortset fra, at du skal anvende mindst 8 tegn. Der skal være mindst 1 stort bogstav, og mindst 1 lille bogstav, og mindst 1 tal. Ellers er der frit slag på alle hylder. Når du har gjort det, går du videre til næste, hvor dine informationer bliver vist, så du har en, kan tjekke, at de informationer, du har lagt ind, er korrekte. Herefter trykker du på knappen Opret profil. Du er nu bedt om at bekræfte din e-mail, hvilket du gør ved at gå over på din indbakke. Så vi skynder os at gå derover og se, om der er sket noget. Der kom en information der, og vi åbner for den, som igen giver dig forskellige typer af informationer, men det vi skal koncentrere os om her, det er som sagt tryk her for at bekræfte din e-mailadresse. Det gør vi så. Vi bliver så bekræftet i, at e-mailadressen er, som den skal være, og vi kan så ved at trykke på linket her gå tilbage til forsiden og gå ind på din profil for ligesom at se, hvordan det nu ser ud. Det hele er relateret til de informationer, du har lavet. Jeg vil ikke gå så meget videre her, fordi det relaterer sig mere til, når du får informationerne fra din bank. Det vil gå cirka fra nu en 3 til 4 dage, hvorefter du vil modtage informationer fra din bank vedrørende det videre forløb. Hvis du har spørgsmål i mellemtiden, jamen så er der flere muligheder for at komme i forbindelse med bankintegration, så du er egentlig i sikre hænder. Anden del af proceduren vil blive vist på næste video,
og omhandler opsætning og anvendelse af funktionen i AdMind. Tak for nu, og på genhør.